Halløj, og velkommen til. Nu er julen jo lidt slut, så nu... Eller, den er stadig lidt. Det er lidt forskelligt, alt hvad folk lige mener. Jeg har hørt stadig lidt julemusik en gang imellem, så lidt jul er det måske. Men man må godt miste Christmas spirit en lille smule. Så, jeg så det her map. Efron, 20 levels, mega hard. Og i difficulty står det ultra hard. Så... Det kan man jo ikke skrive, uden man lige skal give det forsøg. Så, vi skal bare ud i det. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det her med mig selv. Men det man ikke ved af mig, det er specielt med traps. Jeg tror, det er meget med traps, der gør virkelig det. Der er jeg altså bare et beast. Prøv at se, hvor smooth det her det er, ikke? Se, det er allerede næsten level 1, måske. Nej. Måske ikke. Skal jeg lige... Wait. Oh! Wait, what? Okay, level 1 er lidt længere, end jeg troede. Wait. Okay, bare rolig. Vi har den. Det gode er, at der står ikke døde nogen steder. Så... Jeg kan jo løse meget vel, uden at gøre noget. Fordi jeg kan bare klippe det ud. Kæft, det er smart. Og så bare ligner jeg den bedste i verden. Ej, Paule. I skal nok se, når jeg fejler også. Hvad for nogle af dem? Kan jeg ikke lige... Ikke sådan. Nu gør vi lige det her, vi gør sådan her. Nej, ikke sådan. Så... Så vi lige... Eller ikke sådan. Sådan. Lander vi lige her. Hvorfor kan jeg ikke finde ud af at lande der? Kan den lige gå af? Hvorfor kan jeg ikke finde ud af at... Okay, der er to gold coins hitten. Det er jeg bare glad for. I ser igennem ind i traps, så det kommer ikke til at ske. Hvorfor kan jeg ikke... Hvorfor kan jeg ikke det der? Det burde jo bare køre så godt. Men det er jo... Altså... Det er også kun level 1. Vi skal lige... Det er jo som regel det sværeste af dem alle sammen, det ved man godt. Det er nu den gået af. Right. Så der er vi lige her. Og så... Ja, så er vi der før. Hvor? Jeg skal gå ind fra en bestemt vinkel jo. Er problemet. Okay, der. Og så... Hvorfor? Men når der ikke er bounce i spillet mere, så glemmer man jo lidt. Men det er bare noget, man skal gå ind på en vis vinkel. Sådan der skal man. Så er der loft på os. Hvorfor? Det skal man ikke gøre. Det går man ikke behøver at få den der super launch. Det går man bare skal... Ikke sådan... Det er allerede lidt små frustrerende det her. Det vil jeg sige. Nu gør det igen. Men, nu gør den det der. Der er en bouncer! Det er ikke nogen fortælle mig. Nej! Ej, dommer op. Helt ærligt. Nu er vi lige her. I sikkerhed. Ja. Og så... Ikke sådan. Jamen, det virker. Nej, det virker ikke. Nej, hvorfor? Ej, bouncers, de træls nogle gange. Hvorfor er den ikke... Jeg kan ikke komme højt nok op, jo. This is really annoying. Ja. Ja. I did it. Dør jeg nu? Nej. Men det er da stadigvæk lidt... små krise der, synes jeg. Wait, så jeg skal... Ikke gøre sådan her. Jo. Don't kill me! For da glad... Jeg stoler ikke på det der. Sådan! Level 1! Kæft, vi er gode. Hvis... Hvor jeg skal mod derovre. Så måske man skal herovre. Yeah. Nej. Okay, det er altså ikke nemt det her, det vil jeg sige. Sådan generelt, altså det... Jeg kan godt se, at det er semi-hard sværdesgrad det her. Det vil jeg da give ham. Oh. Ikke for meget. Nej. Jack. Det var level done det der. Bare lige. Vi klarer den bare lige... For en anden gang, bare lige for good measure. Åh, det er ikke så slemt. Ah, nej, det er okay. Super. Okay, det var noget nemmere. Skal jeg bare bait 20 traps at this? Okay. Jamen, det kan vi da godt, hvis det er sådan, han gerne vil. For det, hvis man skal bait...
så sidste ting, hvis man skal base sådan 100 traps, og så er der bare der en lortet hop til sidst, man ikke kan klare. Excuse me. Au, Hvordan fanden virker det her? Sådan der, ikke? Det var så close. Åh nej, jeg skal så gætte den vej. Det er jo træls, det her. Der er noget dernede, ligner det. Men det ligner det også der ved de andre, så jeg tror ikke, det er ligegyldigt. Ej, altså, hvad fuck er det her for noget? Helt ærligt. Dommer! Jeg kan godt, at julen er over, fordi det er i hvert fald ikke Christmas spirit. Det der. Hvorfor er den ikke aktiveret? Dumme trap. Det er hurtigt allerede at være sådan små tilhydere traps på den level 3. Og der er 20. Men... altså, de gider mig bare ikke. Okay, du den der to. Det er meget godt, man lige kunne se på mappet. Wait, det er jo 100%. Nej, det er ikke nødvendigvis. Ja, den her måske, for hvis jeg peger den. Kan man gå den vej? Ja, se! Der er snød, jeg lidt ved at bruge mappet faktisk, for jeg tænkte, man skulle den her vej tilbage, fordi der var ikke andre veje. Men det er ligegyldigt. Det tager vi med. Vi må bruge de hacks, vi kan. Åh, for... ja. Åh, nej. Hvad er det her? Så jeg skal... åh, nej. Det bliver så... skal man bruge en impuls for at komme derop? Det kan ikke passe, at man skal det. Det er lige, at man skal bruge den senere. Jeg tror, man skal lave hoppet. Ja. Men det siger også noget om mappets sværhedsgrad. Hvis en difference ekspert som mig selv ikke lige kan klare den her, så... så betyder... nå! Ja, okay, man skulle bruge den der. Super! Okay. Ja, det ser også forfærdeligt ud her. Nå. Men så er det også godt, at jeg er en ekspert med isgranater. Så... hvad ved de? Jeg trykker space. Jeg tror, det er med at gå i stykker, så fordi jeg glemte, hvor spawneren var. Det er fandme uheldigt. Nej, jeg skulle sige, ej, det var da nem level. Nu mister man isen. Det er fandme heldigt. Så er en trap der, det var surt. Nå, okay. Bouncer, yes. Nej. Oh, teleporterings. Dør man ikke? Jo, okay. Jeg tror ikke, man kunne få så meget fart på sådan en sidelæns bouncer, men nu kan man jo meget godt. Nej, jeg skulle hoppe. Nej, hvorfor? Hvorfor er jeg så dårlig til at hoppe nogle gange? Hop! Tak. Okay, vi skal bare herovre. Bare. Oj, ja, det var slet ikke... close! Super! Go. Ja, dem har jeg ikke fundet, desværre. Men indtil videre, så synes jeg, det er fedt, det er sådan. Jeg kan godt lide, at det er... åh, shit. Skal jeg have den der på? Åh, derovre, okay. At det ikke bare sådan en... altså, det er jo sådan en boks, man bare er inde i. Men de typiske defons, så hver... altså, hver level, det er et hop, og det er bare ikke sjovt. Så heller, at der er lidt færre levels. 20, det er faktisk meget passende, synes jeg. Og at der så er... helvede. At der så er noget sværdesgrad i det. Det er sjovere. Ej, du er tæt på at være rigtig smooth, det der. Nej, ikke igen. Det er ligesom det der med at huske at hoppe. Det er ligesom det der mit problem. Men det er rigtig godt, at der ikke står nogen døde. Fordi vi vil i hvert fald have rundet 50. Nej, ikke 50. Jeg har faktisk gjort det pænere, end jeg lige havde regnet med. Men vi så også kun klaret 5 levels, så altså. Nej, igen. Hop. Ja, yeah, nej.
Jeg er klar at sige, at kunne tjekke. Alle ved, at det kommer til virke. Jeg er ikke færdig! Så går jeg ikke kæmpe med Sigurd Sæk alligevel. Jo, det er Ethan først. Hvorfor gør jeg det? Altså, er du ikke færdig nu jo? Jamen altså... Nå. Okay. Det synes jeg er lidt voldsomt, at den ikke bliver færdig der. Så nu kan jeg ikke igen. Jamen altså... Hvad? Hopper jeg på vej ned måske? Så er jeg mere fart på vej ned, og så hopper vi. Jeg tror, det er det, jeg gjorde. Hvad gjorde jeg? Jeg skal stoppe min recording og se, hvad det gjorde. Så jeg tror måske, jeg finder ud af, hvad det var, jeg gjorde. Altså, nej. Og så vil så lige Aceren først try med control. Det havde jeg ikke lige. Det var mere som, som en jokes, at jeg tænkte, at jeg ville gøre det. Men jeg hopper ned her, og så giver hen her. Og hoppede her. Og så hoppede jeg! Nej, ikke igen. Lad nu være. Hvorfor er den der? Altså... Altså, jeg må sige, det føles ikke rart, det her. Fordi jeg synes bare ikke, jeg kan få nok fart på af problemer. Ja. Aldrig syvlet. Nå, impuls. Ja. Yeah. Det virker jo. Hvorfor er der sådan... en felt? Åh nej. Det kræver jo skilte her på en eller anden måde. Det var ikke nok skilt. Nej! Walk of shame! Eller... Nej! Nej, det er toxic, det der. Bare lige... Good measure. Så er lige et par stykker. Crazy playtime. Det er lidt sat, man ikke får så meget XP, som man gjorde engang. Kan jeg behøve kun en alligevel. Nemt. Og så er ekstra impulsen med. Ja, det går, at vi lige skal kaste dem. Sådan. Og vi klarede 8 levels lige pludselig. Jeg kan noget jo. Okay, det var ikke så galt. Nå. Det her ser gengæld ud som helvede. Men vi skal... I guess, hoppe fra den ene til den... Uden at ramme traps. For mange traps i hvert fald. Det er ikke så galt her. Nej. Jo, det her måske bliver måske. Nej, okay. On fire. Kønne on fire. Your defense is terrified. Du. Will Griggs on fire. Det er mig. Okay. Hvorfor er der usynligt væk? Jeg synes, det er toxic behavior, det der. Skal man den her vej måske? Det kan man jo ikke. Hvorfor er der en usynlig mur? Ah, det skal man. Ah, okay. Og så... Okay, det er bare sådan, at man tager den rigtige vej, I guess. Åh nej, jeg skulle have B-hoppet. Nu kan jeg ikke komme videre. Nej, det tager skørt, det her. Jo. Ja! Okay, så skal jeg... Bip. Ja da! Okay. Så jeg har 1 HP, jeg må ikke ramme noget af det der. Så hvordan gør man lige det? Men... Ikke sådan. Nej. Wait, tager man ikke damage dem der? Jeg tror de skadede 5 HP. Det gør de også. Okay, så ved jeg ikke, hvad der skete. Okay. Så skal man... Land imellem de to her. Der er en mur. Ja, der er en mur der. Man kan ikke løbe igennem den der. Ja, det gør man. Okay, så jeg skal hoppe på den her.
Super. Ja. Why not? Ja. Super. Impulses. Let's go. Kan vi godt lide. Missing go. Ja, den kommer ikke til. Åh, nej. Wait. Men hvad? Når der er fire, hvorfor fik jeg kun én? Det skal godt. Det kan jeg så godt lide. Og siger jeg altså. Okay, det plejer jeg ved dårligt til. Super. Jamen, så er det ikke noget, der kan stoppe mig. Jo, måske. Fuck. Wait, hvordan? Ja. Come by the way. Nej! Det kan jeg nok ikke, det her. Er mit gæt. Men altså, nu prøver vi lige. Hvis det virker, så dejligt. Hvis det ikke gør, så prøver vi igen. Excuse me, hvad fanden skal man med den her? Nå, der er et hul derovre. Ah. Ved du hvad? Det er ikke sådan, det er intentet, men alle knep gælder. Jeg håber ikke, man skal beholde isen. Okay, det skal... Hallo! Toxic! Så nu er vi jo her igen. Det er bare en dead end. Det kan jeg se på mappet egentlig. Hvor fanden skal jeg redde den? Nå, den drejer på et eller andet sted. Det kan jeg se på mappet. Jeg ved godt, det kan også være, at det er lidt tit at have mappet fremme. Men... altså, det er jeg ligeglad med. Okay, så hvorhen drejer den? Det gør den... her. Ikke sådan. Okay, så der er et launch pad. Hvordan fanden rammer man det hul der? Sådan! Okay. Så... ikke sådan. Og det kan... jeg skal bruge... ja, okay, jeg skal dø. Nej, det er ikke... jeg fik ikke checkpoint! Kom her! Jeg samlede en toiletrulle. Nu er det forhåbentlig checkpoint. Åh nej. God start. Sådan, vindes. Ja, det her, det burde ikke være det største problem. Så længe der er for mange sving, og det ligner det ikke, jeg tror bare, det er en lang kører nu. Så tror jeg ikke, at det... hvorfor... Are you kidding me? Okay, jeg tror, han er løbet op for det. Sådan tager altså, det er så okay, at fordi der er bare mange ret gode levels, så det gør ikke noget. Men det er mere de der default defons, som de hedder. Hvor det, altså, de er også sådan nogle gode levels, men sådan de sidste, så hvis det er 100 level defron, så de sidste 50 levels, det er sådan noget virkelig kedeligt noget. Altså, det er sådan noget med, at der kommer 10 levels i træk lige pludselig, hvor man bare skal lave et hop, der er man til hinanden, alle levels. Fordi han løb tør det er bare fordi, at de kan kalde det et 100 level defron. Så heller kalde det en 50 level defron, og så lave nogle gode levels, altså. Men her kan jeg godt se, altså det lyder dumt at sige 18 level defron, for eksempel. Så der kan jeg godt forstå, at han lige siger 20, og så lige sætter et lort level ind, hvis han lige mangler et eller andet. Det kan også være, at der er max på creative build eller sådan noget, I don't know. Noget jeg aldrig har forstået med traps, det er hvorfor der er nogen, der er røde, og nogen, der er blå. Altså det giver mening i... normalt spil, for så kan man se, om det er ens egen eller fjenders, men her er det, altså... alt vil du dræbe mig alligevel, så jeg forstår ikke. Det kan være, det hvis det er to, der lavede mappet måske, og sådan en har sat nogle af dem, og... I don't know. Ja. Sidste level... okay, yes. Bait... hop... ikke sådan. Okay, så man kan stå lige der uden at dø. Fuck. Level 50! Fuck i chatten. En fjerdedel i denne sæson er det, jeg skal bruge. Jeg tror, jeg skal ikke med 200 for samme unlock i alt. Gå ud fra. Oh. Der er sådan, du spørger, hvorfor jeg ikke så højt level den her sæson. Det er fordi, jeg ikke grindet så meget, som jeg normalt har. Fordi at jeg vidste godt, at sæsonen var lang. Så det er ikke noget rush. Det er ikke det, synes jeg, der er træls her. Nej! Ja!
I did it. Men jeg er ikke færdig. Nej, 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 nej. Hvorfor? Why? Nej, nu står du døde. Hvorfor står det lige pludselig? Det er jeg ikke klog til. Dommer. Ej, det er toxic gjort også. Jeg tror først, det er på sidste level. Man tænker, at alt er good. Man behøver ikke være bange for noget som helst. Og så sker det der bare. Jeg skal bare hoppe skævt. Jeg skal bare hoppe lige ud. Men det er fordi... Jeg ved ikke. Jeg kan ikke... Det er det lort. Back. Back igen. Og hop! Og hop! Jeg skal hoppe igen. Jeg skal hoppe igen. Jeg skal hoppe igen. Jeg skal hoppe igen. Ja, yeah, jeg vidste det jo. Jeg vidste det. Okay, nu kan jeg godt. Nej, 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 nej. Hvorfor hopper jeg ikke? Hvorfor er det, at det er mist... Jeg kan ikke finde at hoppe. Heldigvis dør man ikke så meget, fordi... Det er faktisk gerne, når man er rundt ned og bliver teleporteret, i stedet for at ramme en trap. Det er med eliminated, det passer nok ikke helt. Fordi... Altså, hvis det er fails, man tæller, det er jo ikke helt det samme. Okay. Okay. Let's go! Så er det fest! Okay, det var faktisk... et godt defund. Det vil jeg sige. Det var svært. Men ikke så svært, men stadigvæk svært. Nok til at... Man kan godt kalde det et expert level. Det eller expert defund. Det er... Og den sidste her. Ej, det var et godt level. Eller godt map. Det kan jeg godt lide. Hvis I vil prøve det, så står koden deroppe. Ellers må jeg lige huske at skrive det i felt eller i beskrivelsen. Det glemmer jeg højst sandsynligt. Men så står koden deroppe på hvidt på sort. Jeg kommer til at sige sort på hvidt, men det er omvendt. Hvis der I gerne vil det. Ja. Og så må I bare have en rigtig god dag selvfølgelig. Og godt nytår, når det også kommer til. Det, jeg ved ikke, om jeg har fået en video mere ud inden nytårsaften. Det gør nok ikke. Nok først i januar. Ja, vi må se på det. Men ja, hvis du kan lide videoen, må jeg gerne smide den like, hvis du så pris på. Og så som sagt, have en godt nytår. Og ja. Hej.